Hej som, i dag sidder vi inde på AG, hvor vi så skal optage en form, vi flækker alle sammen. Ja, yeah. Okay, som jeg lige kan se nu, er der sådan en hund inde. Lul. Ej, okay. Men jeg har lyst til at se, hvad han har købt. Han har sgu ikke købt det der. Han har rødt nogen. Det er det der, han har købt. Nå, okay, det er det, vi er på. Nå, okay. Det er også rødt. Wow. Ja, boo. Ej, det er fint. And dernede, det er det sgu. Tænk, hvis der er noget med at komme der hunden. Jeg er faktisk team med trillekniven, tror jeg. Men ved I, hvad vi skal bruge i dag? Nutchalicious. Vi skal bruge et mega fedt nudge. Og det skal vi bare. Og det er ikke engang mig, der har købt det. Det tror faktisk, der er den der hund, jeg dræbte, fordi han var i gang med at æde det. Og det bliver sgu sjovt at bruge det. Men jeg tænker på hopper. Okay. Jeg flækker ham. Vi tager den her. Ikke nudge. Okay. Skal vi videre nudge? Hey, gå væk. Jeg gider sgu ikke team. Du står og slår mig. Bla. Okay, det lægger lidt for mig. Måske skal jeg hoppe væk. Damn. Æder nudget. Og så flækker han. Han flækker løs. Han flækker bare. Fuck, du skal flækkes. Yeah. Mega meget dø. Han løber sådan lidt fra som der. Jeg troede, jeg var team med, men han står bare og slår mig. Nå, så er det bare fight her. Døen. Wow! No nutback. Lol! Ja, okay, hvis man kigger til så slog han én gang, og han stod bare. Og videre var sådan her. Det er lidt sygt, synes jeg. Det er meget sygt, synes jeg. Jeg ved godt, vi ikke har de ekstra hjerter, men der kan vi godt spise en gap island her. Du ved, du ikke kan flække mig. Det er lidt tøs af dem der, bare gå. Nej. Han spørger nudge, hva'? Jo, nej. Jeg ser, hvad de siger til det. Jo, nej. Jeg har ikke brugt nudge. Jeg har bare brugt det normale gap, ikke også? Normalt gap. Sådan her, jo det. Nej. Nej. Bare. Gaps. B igen. Okay, så kom. Hvad fuck? Hvor man slår mig ned i det vand. Bra. Hans sko, mate. Ej, det... Wow. Hvordan er det, han ikke kan falde ned? Seriøst, der har no nutback, fordi når jeg har ild, ikke, så falder jeg sådan ned, når jeg parkour. Det er sådan lidt træls. Men vi har fået konkluderet. Altså, hvis I ser ham her derinde, ikke, så er han en tøs. Ja, okay. Skulle bare sko. Men han er en tøs. Ham der er en kæmper sådan lidt med at få det. Dengang... Hop. Joachim. Skal jeg hoppe? Du skal der. Skal string. Ej, det er sgu ikke en string. Jeg drikker lidt af mig først. Okay. Escolhemos un momento quieto. ¿Cómo tú, bro? GG hvad? LOL! Fuck, det er noobs! Undskyld, jeg siger det, men wow! Jeg har sgu ikke med nogen noober, det der. Bro. Så... Ej, det må jeg sgu godt skrive noob til. Og det er lige for at sige det. Når I skriver noob, så betyder det altså nybegynder. Ikke pot. Nej. Fik det. En fan. Ja. Det gør jeg faktisk. Jeg har fået det samme. Skriv rip Joachim. Kommer om lidt. Det er sgu fint. Wow. Godt ramt. Må jeg sgu sige. Jeg ved, de kommer. De vil bare jumper. Jeg skal jo hashtag Joachim. Hvad? Rip Joachim. Nej. Pot.
Shit. Partiet ikke. Så. Grib. Ja. Jeg er ikke på det. Jeg er ikke på det. Jeg er slet ikke på det. Staff. Jamen, jeg er ikke på det. Det turde jeg desværre ikke at sige, for jeg flækker mig så. Rip jer, Christian Høger. Oj. Klar. Jeg flækker bare folk. Flækker folk. Ej, jeg synes ikke, vi skal flække ham der. Han er kun masteren, ikke? Jo. Jeg står ikke over til ham ud. Hurtigt. Nå, der er sgu hunden, du. Ui. Det skulle tage på. Det skulle tage på. Ui. Ej, at det er 2 At det er 2 To med fucking en. Okay. Vi får den. Løb. Hvad skal der? Skal der? Ej, drenge. Jeg tager ikke skade det der. Så løber han. Han der skulle løbe. Og så tager han den. Rip. Pot. Hey, de mad. What? Jeg har hunden på hæk der. Han løber op med 10. Hvad? Nej. What? Wow. Fuck, det er hacks, det der, bro. Jeg ved ikke, ejeren af Benjamin. Benjamin, så tjekker den her ud. Jeg kan lige give dig et link til ham. Fuck, mand. Det er sgu rigtig dig, hunden. X-hunden. Han skal sgu hækkes. Fuck, det er sygt, det der. Fuck, det er sygt. Oh my god. Drengene. Rip band, Joachim. Hvorfor? Lol. Rip band. Hvorfor er panden? Nå, jeg fik sgu et master. Der var der sgu noget, jeg gøre det. Nej, jeg har fået tæsk. Jeg skulle lige. Jeg var som et kæt igen. Der var det sådan en der. Jeg skulle ikke til at tage det helt store. Hvor er de henne? Er hun der nu? Ja, hun er der nu. Har vi? Okay, så kan vi se, at vi optager. Der var lige lag der før, der kan vi tro, det er notchet. Nice. Cool. Jeg skulle med på den. Jeg tror, han er med på, at vi jumper. Vi skal... wow. Det skulle godt stå. Går vi lige ned her? Venter vi lige. Det står bare sådan en lille vinter her. Okay. Hvis du ikke backstabber mig. Okay. Ej, det er rip. Rip parkour. Na. Nado. Jeg backstabber mig ikke en skid. Sådan blå. Sådan. Jeg bukker. Sådan, man. Dø med der blå. Dø. Ja. Kom os. Ja. Syg. Ja, dø. Nej. Lidt liv. Han er sgu ikke meget liv, dog. Ej. Ikke. Og lige. Sådan der. Den der. Noget der. Og der. Der er noget. Fint, det er cool.
Jeg tror, det gik fint. Jo, vi flikkede dem. Lul. Easy. Det var faktisk mega nemt. Jeg havde ikke engang en gaps. Ham jeg kæmpe mod, ikke? Trillekaninen, tror jeg noget. Fuck, han var noob. Ham der ikke den chance så. Hvad fanden? Så må du slå mig i hovedet. Hvad? Fuck. Han kigger op til himlen. Jeg tror, han sidder... skulle se at dø. Nej, trillekaninen, han skulle nu skot, du. Ikke han skulle. Jamen det... Lol. Hvem døde? Hvem døde? Altså, man kan sige, at jeg døde ikke på nogen måde, for jeg mistede kun sådan en der, og så fulgte jeg ikke en, men det var sygt broke. Så, yes. Man kan sige, at jeg ikke har tabt noget, så jeg er sådan set vinderen. Nej, roligt. Men det er sgu også lidt klogt, og så lige tage sådan et notch, tror jeg han tog. Jeg ved sgu ikke, hvad han tog. Jeg tror bare, han tog gaps. Det er lidt noobet egentlig. Står bare, æder dem. Hele tiden. Okay. Alright. Okay. Jeg kommer. Kommer, bro. Wow, han popper en string, tror jeg. Popper en string, så ved vi, han kommer. Popper en string. Hvordan er den lille? Er den også lille, hvis jeg den... Fuck, nej. Lige om lidt. Er du modellen? Nej, det er sgu ikke. Drenge. Jeg bruger noget hjælp her. Tryllekaninen. Tryllekaninen. Tror han kan noget? Det kan ikke også. Fuck, det ribte der. Kom. Nu. Ned. For helvede. Ej. Altså. Hvad med lort lavet af mit liv? Lidt. Rækker vi med det. Det er sgu også okay. Jeg bruger bare alle mine kids på dem. Men det er sådan nogle lorte kids, så det er alligevel. Så. Hvor er de? Døde. Fuck. Det er egentlig rigtig noobet at skrive /sponsor der. Lige for at sige, det der notch 1, der må I godt skrive ned ript i kommentaren. Men det koster 5.000 kroner, og som I kan se, jeg ved ikke, om I kan se det. Det er fint. Men det notch koster 5.000 kroner, og hunden, han havde købt det, ham der ikke hunden, og der havde han ikke så mange penge. Så der må I godt skrive rip ned i kommentaren til ham. Det var faktisk fucking rip. Jeg fik det på rec, og så fuckede det op. Jeg tror, I godt ved det, i forhold til andre YouTubere. Der fuckede det også nogle gange op. Så det gjorde den video lige. Så. Ellers havde det været en okay fed video. Jeg vil gerne lige skrive, kom nu ned. Altså. Jeg ved ikke, om vi skal købe en notch, så rush. Men ja, jeg fik hunden på rec, så jeg må godt sige rip ham ned i chatten, for den skal også bandes. Altså, det er dumt, at der sidder og laver teamtale, mens han løber. Hvordan gør han det egentlig? Hvis jeg havde hacket, havde jeg sgu ikke brugt sådan der. Også lige når jeg skrev en rigger, jeg skrev rigger i chatten, inden jeg begyndte. Det er, som I kan se, så kan jeg ikke lige nå at se det. Men hun var inde på det tidspunkt. Det er noget, jeg også se for jer. Den jeg optaget, der var han sgu også inde. Så, ja. Yeah. Men lige for at sige det, der er stadig 50% fucking rabat. I kan faktisk lige læse der. Der står AGPP juletilbud 50% på alt i bare. Jo, slagsbar. Så jeg kan lige vise jer hvor det. Hvis jeg skal på slagsbar, så kommer der en bog frem. Kan du be? Det er fordi den eneste server, de er åben lige nu. Så kan man købe ranks i 30 dage. Special rank, og det er det der rank, jeg har. Rank MVP. Så man kan købe, hvor man kan få alle ranks. Og det er rigtig godt, hvis I gerne vil have alle ranks. Eller bare et rank, der er godt. Så command, der kan I simpelthen se, I kan få PV1, PV2, PV3. Og jeg har simpelthen PV4, fordi at jeg er MVP. Det får MVP også.
Så har jeg lige nogle penge her. Du kan få in-game money. 10.000 for 25 kroner. Og 50.000 for 15 kroner. 75 kroner. Undskyld. Okay. Så er der master her for 50. Og det koster 100 engang. Som I kan se, det er 150 sammen. Og det er 300. Så det er lidt bedre at købe det her. For det er 50% mindre. Og så hvis man sætter prisen op, så er det 100% mindre end at tage alle kits. Så ja. Man kan faktisk også bare trykke på den her villager. Der er masterkittet, der er aggressiv, og der er MVP. Så hvis I får man alle kits, men det jeg vil udelukke, at master ikke er så godt. Der er ikke fire, der er ikke fire på bogen. Hvis jeg skulle sige, at I skulle købe noget, så skulle I købe helt sikkert elite, eller aggressiv, eller MVP. Og der bruger jeg bare mastergearet til at hygge. I kan se, så... Nej, jeg troede sgu, jeg havde taget det. Skulle du se ikke det der? Trillekaninen nede lige nu. Jeg fik trillekaninen. Jeg ved ikke, om vi kan. Okay, jeg tænker lige, vi tager... den her. Vi tager den her. Og vi tager den her. Russian. Kom her. Eller noob. Kom her. Fuck dig. Og noob. Noob. Okay, så tager vi trillekaninen. Sådan, så dør du. Det er lidt ned, det er 3v1. What? Ja. 3v1. Blows. Og hvis I stadigvæk gerne vil team, så skal vi bare #team. Kender din kanal. Og så siger jeg, yes, du er team. Nemt. Det er sådan en slags kode. Hvis I gerne vil team mig. Selvfølgelig må I team. Men ikke, jeg smider endnu ikke ud. Jeg har sådan en liste her ved siden af mig, hvis I hører. Det ved jeg ikke mere, men det er sådan en slags papir. Yes. Og der er sgu lige en cola på. Yes. Og der har der 4 teams. Der er ham der. Han har skrevet det. Trillekaninen var engang, som skal lige slette. Ham der er Ripped. Han er der. Og jeg tror ikke, der er flere derinde, der er på min liste. Der er selvfølgelig mig selv. Men I skriver bare det. Begyndt. Og så gør jeg sådan her. Kode. Og så hovedet er selvfølgelig bare. #team kender din kanal. Du er føle. Det er sgu fint. Ja. Hunden. Du er pøm. Nemt. Bam. Det gør hunden. Du er pøm. Det er fandme nemt at bare sige, du er pøm. Nemt. Og ja, jeg har faktisk lige for sige det en gang til, så er jeg alt for overpowered. Lige herinde, synes jeg lige nu. Fordi jeg har alt for mange kits i forhold til det. Hvad fuck hjælper du dem for? Du er ikke engang team med dem. Fuck, du er lidt liv, mand. Det er han faktisk. 4 liv, det er ikke så meget. Det er 1, 2, det er 4. Wow. Men jeg vil slutte videoen af. For jeg synes ikke, det er så... Hver gang jeg ser en YouTuber, så synes jeg ikke, det er sjovt at bare sidde og dø. En eller anden se dø. Wow. Imens... Ui, du må godt lige stå der. Ja, vi prøver den her. Vi prøver taktik. Ruller taktik. Okay, han er nede på 3. Vi prøver lige at se, om vi kan flække ham. Ham der er PP i min 2004. Okay. Og så skal jeg lige have et nyt gang herinde. Jeg skal have et team, hvor der bare går i hele tiden. Hallo. Go away. Go a fucking way, dog. Bliv der. Hvad der deroppe? Okay, det er ham der. Ham tror jeg godt, vi teamet. Hallo. Du er lige godt. Du dør lige godt. Godt. Og trillekaninen. Wow, det er nede det der. Jeg tror ikke, man der er nede. Hallo. Kom nu. Wow. Jeg skal have nogle andre teams. Det er right. Læk. Lol. Fuck, hunden lækker, mand. Hunden lækker. Og spætter. Hvad fuck? Hvad fanden skal du hacke for? Altså, hvis I var mig der, så skulle jeg også ikke have hacket. Fordi det der hits der, de var sgu syge. Men jeg lige blev target, imens jeg lige blev buet. Men det, der er nu, det er selvfølgelig
at hunden den skal betale for at blive unteamet. Eller bare teamet. Fordi han ved, at jeg er bedre til ham PP. Medmindre han lægger, eller hacker. Medmindre han hacker. Så er jeg selvfølgelig ikke bedre end ham. Ja. Så Benjamin, jeg vil gerne sige det der til dig. Hvis du ikke... Hvad siger man? Hvis du ikke banner hunden, det ved jeg sgu ikke, så rører I på min liste over dårlige adminer. For det er ikke så godt, det der. Det er ikke så godt ry han fra. Og det er også lidt nederen, at han kan både løbe og gøre sådan her. Ja, jeg kan love jer for det der. Men ja, hvorfor kommer I ikke ned, drenge? Altså, ja, kom nu ned, bros. Oh my god. Og nede i beskrivelsen kommer der også til at være IP, og der kommer til at være Teamspeak IP. Så I kan ind og snakke med mig, og jeg er meget på hyggerum 1, eller privatrum 1, eller så laver jeg mit eget rum, der er til mine teams. Okay, altså, hvad kan du, PP? Ja, Jamen, vi fik ham rimelig lav. Men lige for sidst, så Benjamin en gang til, hvis I ikke får bandet hunden, ikke også? Så siger det dårligt lavet. Rigtig dårligt lavet. Så jeg håber i en nyt video, så ses vi alle sammen næste gang. Så mit like for endnu mere, hvor vi lige skal flække ham der. Nej, desværre. Må jeg godt få lidt penge, please? Så du er den bedste mate på AG. Nej. Den ikke hunden. Så får du 3k. Nemt. Så ja, jeg vil lige Så jeg håber, inden videoen, smid et like til næste gang, og så subscribe, og så lige tryk på den der klokke, finde ud af, hvor I kan finde ud af, hvornår I ser, jeg lægger min video op. Og jeg kan se, hvorfor jeg lægger nu. Jeg har åbnet 12 Google Chrome sider, samtidig med, at jeg har åbnet Steam. Og så har jeg, det var sgu min fejl. Næste gang, så kommer det ikke til at lægge så meget, som det har gjort. Ja, håber I videoen alle sammen. Så ses vi næste gang. Smid et like for endnu mere, og subscribe, hvis I gerne vil have mere at vide. Og tryk på klokken. Der er 50% rabat i AGP. IP nede i beskrivelsen. Teamspeak IP nede i beskrivelsen. Tror ikke, der er mere egentlig. Ja. Ses. Bye. Hen. Nå, jeg fik et master. Der var der sgu noget at gøre af. Nej, jeg har fået tæsk. Jeg skulle lige vildt. Jeg var til mit kæt igen. Der var det sådan en der. Jeg skulle ikke til at tage det helt store. Hvor er de henne? Er hun der nu? Ja, hun er der nu. Okay, så kan vi se, at vi optager. Der var lige lag der før, der kan vi lige tro, det der notchet. Nice. Cool. Jeg er sgu med på den. Jeg tror, han er med på, at vi jumper. Vi skal... Oh, wow. Det skulle godt stå. Går vi lige ned her? Venter vi lige. Det står bare sådan en lille vinter her. Okay. Hvis du ikke backstabber mig. Okay. Ej, det er rip. Rip parkour. Na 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 na. Na na na. Na na na. Nado. Jeg drikker lidt den her først. Okay. Descobrimos un montón de... ¿Cómo tú, bro? ¿Qué, hvad?
LOL! Fuck, det er noobs! Undskyld, jeg siger det, men wow! Jeg har sgu ikke med nogen noober, det der. Bro. Så. Ej, det må jeg sgu godt skrive noob til. Og det er lige for at sige det. Når I skriver noob, så betyder det altså nybegynder. Ikke pot. Nej. Fik det. En fan. Ja. Det gør jeg faktisk. Jeg har fået det samme. Skriv Rip Joachim. Kommer om lidt. Det er sgu fint. Wow. Godt ramt. Det må jeg sgu sige. Jeg ved, de kommer. De vil bare jumpe mig. Jeg skal jo hashtag Joachim. Hvad? Rip Joachim. Nej. Pottet. Pottet. Ikke. Så. Rip. Ja. Jeg er ikke på det. Jeg har ikke på det. Jeg er slet ikke på det. Staff. Jamen, jeg er ikke på det. Det tror jeg desværre ikke at sige, for jeg flækker mig så. Hej så. I dag sidder vi inde på AG, hvor vi så skal optage en form, vi flækker alle sammen. Ja. Yeah. Okay. Som jeg lige kan se nu, er der sådan en hund inde. Lul. Ej, okay. Men jeg har lyst til at se, hvad han har købt. Han har sgu ikke købt det der. Han har rødt navn. Det er det der, han har købt. Nå, okay, det er det, vi er på. Nå, okay. Det er også rødt. Wow. Ja, boo. Ej, det er fint. Er der noget? Det er det sgu. Tænk, hvis der er noget med at komme der hunden. Jeg er faktisk team med trillekanin, tror jeg. Men ved I, hvad vi skal bruge i dag? Nutchalicious. Vi skal bruge et mega fedt nudge. Og det skal vi bare. Og det er ikke engang mig, der har købt det. Det tror faktisk, der er den der hund, jeg dræbte, fordi han var i gang med at æde det. Og det bliver sgu sjovt at bruge det. Men jeg tænker på hopper. Okay. Flækker ham. Vi tager den her. Ikke nudge. Okay. Skal vi videre nudge? Hey, gå væk. Jeg gider sgu ikke team. Du står og slår mig. Bla. Okay, det lægger lidt for mig. Måske skal jeg hoppe væk. Damn. Æder nudge. Og så flækker han. Han flækker løs. Han flækker bare. Fuck, du skal flækkes. Yeah. Mega meget dø. Han løber sådan lidt fra som der. Trillekanin. Jeg troede, jeg var team med, man står bare og slår mig. Nå, så er det bare fight her. Til døden. Wow! No nutback. LOL! Ja, okay, hvis man kigger til han, så slog han en gang, og han stod bare. Og videre var sådan her. Det er lidt sygt, synes jeg. Det er meget sygt, synes jeg. Jeg ved godt, vi ikke har de ekstra hjerter, men der kan vi godt spise en Gap Island rør. Du ved, du ikke kan flække mig. Det er lidt tøs af dem der, bare gå. Nej. Han spørger nudge, hva'? Jo, nej. Jeg skal hvad sige til det. Jo, nej. Jeg har ikke brugt nudge. Jeg har bare brugt det normale gap, ikke også? Normalt gap. Sådan her, jo det. Nej. Nej. Bare. Gaps. B igen. Okay, så kom. Hvad fuck? Hvor man slår mig ned i det vand. Bra. Hans sko, mate. Ej, det. Wow. Hvordan er det, han ikke kan falde ned? Seriøst, der har no nutback, fordi når jeg har ild i går, så falder jeg sådan ned, når jeg parkour. Det er sådan lidt træls. Men vi har fået konkluderet. Altså, hvis vi ser ham her derinde i går, så er han en tøs. Ja, okay. Skulle bare sko. Men han er en tøs. Ham der er en kæmper, sådan det bliver for det. Dengang. Hop. Joachim. Skal jeg hoppe? Hvor skal jeg da? Skal jeg string?
Ej, det var sgu ikke en string. Rip jer, Christian Høger. Oj. Klar. Flækker bare folk. Flækker folk. Ej, jeg synes ikke, vi skal flække ham der. Han er kun masteren, ikke? Jo. Jeg står lige over til ham ud. Hurtigt. Nå, der er sgu hunden, du. Ui, ui, ui. Det skulle tage på, det skulle tage på. Ui, ui, ui. Ej, at det er 2v1. At det er 2v1. 2 ved fucking 1. Okay, okay. Vi får den. Løb. Og hvad skal der? Skal der? Ej, drenge, jeg tager ikke skade det der. Så løber han. Han der skulle løbe. Og så tager han den. Rip. Pot. Hey, de mad. What? What? Jeg har hunden på hæk der. Han løber op med 10. Hvad? Nej. Nej. What? Wow. Fuck, det er hacks, det der, bro. Jeg ved ikke, ejeren af Benjamin. Benjamin, så tjekker den her ud. Jeg kan lige give dig et link til ham. Fuck, mand. Det er sgu rigtig dig, hunden. X-hunden. Han skal sgu hackes. Fuck, det er sygt, det der. Fuck, det er sygt. Oh my god. Drengene. Rip band, Joachim. Hvorfor? Lol. Rip band. Hvorfor? Hvorfor er jeg